Velkommen, kære lytter, til dette års jul på Kro. Og jeg er jeres vært, Søren Jakobsen. Og her kommer det første episode, og det er Rose og Jarme møder julemanden. Julemandens have. Forfatter Jonas Greis Jørgensen. Hej alle sammen. Det er jeres yndlingsrumpirat, Rose og Jarme. Og hvis jeg ikke er det, kan det være, I får nødeknikkeren at føle, hvis jeg møder jer. Kan I huske sidste år, da jeg mødte julemanden? Han ville ikke give mig den super milkshake-maskine, som jeg havde ønsket mig, siden jeg var 5 år gammel. Og så har han den store frækhed at putte mig på hans skurkeliste. Mig, som ellers er med til at holde bestanden af grusomme rumpirater nede, så alle vækster i hele universet kan rejse i større tryghed, uden at skulle bekymre sig om at blive overfaldet af rumpirater. Ligesom marinen, som ellers er universets ordenshåndhæver, heller ikke påskynder mit arbejde. Især ikke Admiral Taisinan fra marinen, som hele tiden prøver på at fange mig. Jeg kan forstå, at der er nogle folk, som mener, at det er mig, som der er skurken i denne historie med julemanden. Og jeg vil bare lige sige, at den gamle nisse fik, hvad han fortjente. Og det er slet intet imod det, som han gjorde imod mig forleden dag. I synes garanteret, at julemanden er en sød gammel mand. Men det passer ikke. Jeg vil aldrig glemme det, som han gjorde imod mig den dag. Den ydmygelse, han udsatte stakkels lille søde mig for. Jeg ville have sår på min sjæl resten af mit liv. Nu skal I høre, hvordan han ødelagde en næsten perfekt dag for mig. Og hvordan han næsten har ødelagt mig psykisk, den gamle nisse. Det hele startede på en bar ombord på en rumhavn, hvor mig, Gabriel, en mand med robotarm, som er gambler, og R06, en dosørjerobot med sin egen frie vilje, vi var ved at forhandle med et skummelt væsen om at skulle bringe en æske på størrelse med en lille guldbar sikkert hen til et andet væsen. Udfor tog hun af ædelstøden for at bringe æsken til trossensatser på den og holde sig langt væk fra alle fjernere, især marinen. Sagde det skumle kutterklædte væsen. Rosa Yama, Gabriel og RO6 så på adressen på æsken, hvorefter Gabriel sagde: Hvorfor skal vi holde den langt væk? Men han blev afbrudt af Rosa Yama, som gav ham et blødt stød i mellemgulvet med sin albue. Hun skyndte sig at sige: Det som han mener, er at det bliver svært at undgå marinen, især her ved juletid, så vi kan ikke gøre det for 200 edelsten. Det kutteklæse væsen sad og mumlede et eller andet vredt, før det rakte en lille læderpose frem mod Rosa Yama og sagde: 460 edelsten. Det er det hele, jeg har. Tag imod mit tilbud, eller jeg finder nogle andre. Og hvor meget får vi så, når vi har afleveret æsken? Spurgte Gabriel, mens han så mistænksom på væsenet. Ikke noget. Det er en gave fra mig til ham. Men det kunne også være, at jeg skulle finde nogle andre. Svarede væsenet irriteret og tog læderposen til sig og skulle til at gå.
Vent, vi skal nok gøre det for dig, sagde Rosayama og rejste sig op. Der er et eller andet, som ikke helt... prøvede Gabriel at sige til Rosayama, mens hun tog læderposen og æsken, som væsenet gav hende. Derefter begyndte hun at gå imod deres rumskib med Gabriel og R06 efter sig. Synes du slet ikke, det er et eller andet skummelt over det her? Spurgte Gabriel hende om, mens de gik ud af hangaren, hvor deres rumskib var. Jo, det er de fleste, vi handler med jo, svarede hun og begyndte at småsynge en sang. Sæt kursen og så afsted! Nu har jeg fået nok, for jeg vil ud på tok, ud på nye eventyr. For jeg vil finde den legendariske skat. Jeg rejser der, hvor skæbnen kalder, for jeg er uden noget hjem. Men kom nu ikke her og tro, at jeg ikke kan klare mig selv. Jeg er rumpiraten Rosayama, nødeknækkeren kaldes jeg. Hvis du ikke passer på, får du et spark lige der, hvor det gør ondt. For jeg går efter mine mål, at stjæle skatte på må og få. Min skæbne, den er storhed og magt. Nu har jeg endelig fået det sagt. Jeg har given til at kunne magi, ligesom af Maya Rose. Men når jeg bruger den, går det altid galt, og det ender i et kaboom. At dø bør skyde af min stærke side, jeg ikke stærk som andre er. Jeg må kæmpe unfair hele tiden, for at vinde alle mine kampe. Med et sødt smil og et glimt i øjet, de fleste mænd falder for mig. Min charme og selvtillid er min styrke og kraft. Andre ser mig som grov og selvisk, men jeg er meget mere end det. Med tiden bliver jeg måske et bedre menneske. Jeg er rumpiraten Rosayama, nødeknækkeren kaldes jeg. Hvis du ikke passer på, får du et spark lige der, hvor det gør ondt. For jeg går efter mine mål, at stjæle skatte på må og få. Min skæbne, den er storhed og magt. Nu har jeg endelig fået det sagt. Det er ofte svært at være populær, når væsner vil mig ondt. Det eneste, de vil møde, er min dødbringende vrede. Jeg rejser universet rundt og overvinder alle farer. For den legendariske skat, den vil blive min. Den vil blive .
Hvad Rosayama og de andre ikke havde lagt mærke til, var, at der var nogle pirater, som havde overhørt deres samtale og fulgt efter dem. Da Rosayama og de andre var kommet ombord på deres rumskib, fløj de ud af rumhavnen og ud i rummet. Et stykke derfra sad julemanden i sin julekane og sov, indtil en alarm vækkede ham. Lutter marcipan. Hvad fanden sker der her, mand? Sagde han og så sig rundt, indtil han fik øje på en grøn blinkende prik på radarskærmen i hans julekane. Julemanden begyndte at smile og grine og sagde: Nu har jeg endelig fundet dig, lille Rose. Tilbage på Gabriels rumskib sad Rosayama og undersøgte den lille æske. Hvad tror I, det kan være? Spurgte hun og så tænksomt på Gabriel. Han kom med et dybt suk og trak opgivende på skuldrene, før han spurgte: Hvorfor er det, du så gerne vil være rumpirat? Rosayama virkede overrasket over dette spørgsmål og begyndte at tænke tilbage på den dag, hun syntes, at hele hendes liv havde ændret sig. Hendes far ville ud på togt med nogle af hans venner, og hun huskede tydeligt, hvordan hendes fars venner havde sagt til ham: Det er for farligt at slippe tøsen med. Hun kommer bare til skade, sagde en af hendes fars venner, som var en lille kraftig bygget, skaldet mand med et langt, tykt, rødligt skæg. Fars anden ven var et enøjet væsen, lidt større end et menneske. Han sagde noget, som hun ikke kunne forstå, og fars to venner begyndte at grine. Måske har jeg ret, sagde hendes far og sukkede. Derefter så han på hende og sagde: Det er nok bedst, at du ikke kommer med. Hun så chokeret på sin far og kunne næsten ikke tro det, som hun lige havde hørt. Du vil vel ikke forlade mig, vil du? Spurgte hun om lidt nervøst. Han så på hende med trist blik i lidt tid, før han svarede: Jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det her, men... Kan du huske, at du lovede, at du aldrig ville forlade mig, da vi mistede mor? Sagde hun trist med lidt tårer i øjnene. Han tog sig til hovedet og kom med lidt opgivende suk, før han prøvede at svare. Tiderne har desværre ændret sig. Jeg ved godt, at jeg har lovet det, men... Det er fordi, I tror, jeg kan klare mig selv. Er det ikke? Afbrudte hun ham med at sige. Det er... Prøvede han fortvivlet at sige, men i det samme rejste hun sig rasende op og sagde: Jeg vil bevise, at jeg sagtens kan klare mig selv, og når jeg kommer tilbage med nogle skatte, vil I tikke mig om at tage med. Derefter forlod hun kronen, de var på i rumhavnen. Jeg vil vise, at jeg sagtens kan klare mig selv, for ingen skal undervurdere mig, Rosayama. Hun så sig rundt efter nogle rumpirater, hun kunne stjæle ædelsten fra, for så kunne hun vise sin far og hans venner, at hun sagtens kunne klare sig. Pludselig fik hun øje på nogle mennesker, som lignede rumpirater, som var ved at læse noget smuglergods på deres rumskib. Hun stod i lidt tid og samlede mod, før hun gik derhen og sagde: I den blodrøde roses navn kræver jeg alle jeres skatte. Piraterne stoppede op og så på hende i lidt tid, før de brød ud i stor latter. Skubi! Vær bange for en lille pige som dig! Sagde en af piraterne hånligt og grinede. Jeg er datter af Edric Ayama, bedre kendt som den blodrøde rose. Sagde Rose Ayama vredt og prøvede på at virke overbevisende. Piraterne så på hinanden og begyndte at snakke sammen, mens Rose Ayama begyndte at se på dem med et selvtilfreds smil. Ikke hørt om ham. Men kom ind, fi. Så skal jeg nok købe en lille slikkepil. Sagde en pirat beruset og gik hen og greb ud efter hende. I det samme fløj Rosayamas ene fod op og ramte piraten lige mellem benene. Han kom med et stønd af smerte og faldt ned på gulvet. Det er, hvad der sker, når I generer mig,
Rosa Yama, jeg tager lige den her. Piraterne kunne ikke lade være med at ryste på hovederne over disse ting. De stoppede dog med at grine, da Rosa Yama i det samme kom til at trykke på en knap på pandens panel. I det samme fløj den ud af hendes hænder og bragede ind i en bunkekasse, hvor efter den ramte muren med et højt brag. Piraterne stod chokeret over at se alt deres smuglergods ligge ødelagt ud over det hele gulvet. Jeg slår den pige. Brølede en af piraterne, og han gik hen imod Rosa Yama, som fortumlet lige var kommet op på benene igen. Og før hun nåede helt at opfatte, hvad der skete, fik hun hårdt en hånd i skulderen, som sendte hende ned mod gulvet. Med ét sortnede det hende for øjnene. Hun vågnede af lyden af hendes far og hans venner, som diskuterede. Du kan ikke tage med. Du har lige mistet din ene hånd. Næste gang kunne det blive dit liv. Sagde den lille kraftig bygget skallemand med det lange, tyk, rødlige skæg. Men blev afbrudt af hendes far, som vredt svarede. Klap i! Jeg har jo ligesom lovet hende. Far, hvad skete der? Spurgte Rosa Yama og satte sig op. Nu skal jeg fortælle dig, hvad der skete, du! Sagde fars lille ven vredt, men blev afbrudt af hendes far, som vredt sagde. Klap så i! Fars lille ven sendte ham et vredt blik og mumlede. Hun ender sgu med at blive din død. Resten af den aften tog hendes far afstand fra hende og prøvede på at undgå at snakke med hende. Han begyndte at pakke hendes tøj og nogle små ting ned i en taske. Far, jeg ved godt, at det ikke var så smart det her. Men hvis jeg må komme med... Sagde hun efter noget tid, men blev afbrudt af hendes far. Komme med? Du er ikke kun til far for dig selv, men også for andre. Men hvad med dit løfte om, at du aldrig vil forlade mig? Spurgte hun trist. Men han kom med et stort suk, før han svarede. Og hvad så med min hånd? Hør her, skat. Jeg ved dig jo kun det bedste. Ligesom mor ville have ønsket det. De så på hinanden i noget tid, indtil han brød stilheden. I morgen skal du på Marineakademiet, om du ved det eller ej. Derefter vendte han sig om og begyndte at gå. Hun prøvede at gribe ud efter ham, men han undveg hende. Frustreret sagde hun. Du kan bare ikke efterlade mig der. Det taler vi om i morgen. Og se du hellere at få noget søvn, min tossede tøs. Sagde han og gik ud af hendes værelse og lukkede døren efter sig. Næste dag tog hendes far hende modstridende med til Marineakademiet. For at være fair over for dig, har jeg arrangeret en udfordring til dig. Hvis du klarer den. Sagde han, men blev afbrudt af hende, som optimistisk sagde. Så må jeg komme med? Ja. Svarede han og nikkede lidt usikker til hende. De befandt sig nu i en stor hal. Hvis du kan klare dig med en hel runde mod Goldmon Nanam, får du lov til at komme med mig. Lover du det? Spurgte hun ham om og så mistroisk på ham. Ja, så har du bevist, at du kan klare dig. Svarede han, og de stod i noget tid og så på hinanden. Okay, far, nu skal jeg vise, at jeg sagtens kan klare mig selv. Sagde hun og gik ud i midten af hallen, hvor Goldmon Nanam stod og så hånligt på hende. Goldmon Nanam gabte og så på Rosa Yama, før hun sagde. Øv, igen skal jeg spille min tid på endnu en taber. Taber, jeg skal vise dig og min far, at jeg sagtens kan klare mig, og så tager han mig med ud på togt. Svarede Rosa Yama selvsikkert. Goldmon Nanam kom med et fnys og svarede. Tror du virkelig, din far vil tage dig med på togt? Jeg har set så mange forældre, som bare stikker af fra deres børn her. Rosa Yama så sig usikkert tilbage og så sin far tale med en mand, og hun skulle lige til at gå tilbage til ham, da en mand sagde. Er deltagerne klar? Så lad kampen begynde! Nej, vent! Prøvede Rosa Yama at sige, og nåede næsten kun lige at dreje hovedet imod Goldmon Nanam, da hun blev ramt hårdt i sit hoved, hvorefter det sortnede for hende. Hun vågnede lidt tid efter og lå på gulvet i den store hal. Hun så sig lidt fortumlet rundt efter sin far og begyndte at gå i panik, da hun ikke kunne se ham nogen steder. Far! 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 Råbte hun og rejste sig op og skulle til at løbe ud til hangaren, da en person greb fat i hende og sagde med et beroligende stemme til hende. Din far er taget afsted. Han vil have, at du skal blive her.
tilbage til nutid. Hun mærkede sorgen, og vreden kom op i hende. Hvordan kunne han bare forlade hende på den måde? Og hvordan kunne han bare lyve for hende på den måde? Efter den dag havde hun kun et enkelt mål. Hun ville blive rumpirat, ligesom hendes far, og rejse universet rundt for at finde ham. Lad mig gætte. Du blev efterladt af dine forældre, og fordi du er så rebel, så vælgede du at blive rumpirat, sagde Gabriel utålmodigt. Hun kom med et lille suk, før hun trist svarede. Ja, noget i den stil. Det er min fars skyld, at jeg er sådan, som jeg nu engang er. Grov, selvisk, egoistisk og grådig, sagde Gabriel smilende, men han blev afbrudt af hende. Klap i! Ellers kommer du til at føle den samme kærlighed, som min far kommer til, når jeg finder ham. Pludselig kom der en kraftig rystelse i skibet, som var ved at vælte dem omkuld. Vi har fået selskab af rumpirater, og der er en minikrydser med 6 laserkanoner og raketter, sagde R06 og lavede en undvigelsesmanøvre for at undgå nogle laserskud. Statusrapport, sagde Gabriel og løb hen og satte sig i højre forsæde, da der i det samme kom endnu en rystelse i skibet. Skjoldet nede på 55%, svarede R06. Gabriel kom med et vredt suk, da de i det samme blev ramt igen. Skjoldet nede på 30%. Forbered helst jeres testamenter nu. Med denne her fart er vi snart lige så gennemhullet som en skydeskive, sagde Gabriel irriteret. Kan I gøre noget? Der er 85% chance for, at de stopper ved at angribe os, hvis vi overgiver dig til dem. Hvad? Du må være defekt. Hvorfor tror I, de er ude efter mig? Sagde Rosayama fornærmet. Måske var der nogen, som overhørte os på rumhavnen. Du er ikke ligefrem stille. Noget Gabriel at sige, da skibet i det samme blev ramt hårdt, og en lille alarm begyndte at hyle. Hyperfart stabilisator beskadet. Pokkers! Jeg har lige fået lavet det, og på grund af, jeg vil være rumpirat eller smugler af mit rumskib. Mere nåede han ikke at sige, før en transition kom frem på skærmen. Stop skibet, eller bliv det ikke gjort, sagde en større, kraftig bygget skaldet mand med metalklap for det ene øje. Hvad vil I have fra os? Manden smilede og begyndte at grine ondskabsfuldt, før han svarede. Den rødhårede tøs, som bliver kendt for nødeknækkeren og alle jeres ting. Gabriel sad og tænkte lidt, før han svarede. Okay, men vi har ikke nogen nødeknækker. I kan vel bare stjæle en på et julemarked? Krabi, jeg mener tøsen med æsken! Det har vi ikke. Vi har kun tøsen med gunnen. Prøvede Gabriel at sige, men blev afbrudt igen. Hold så kæft! En mere smart bemærkning mere, og I kommer til at holde jul sammen med englerne. Svarede manden og sluttede transitionen. Hvad? Du har vel ikke tænkt dig at overgive mig? Har du? Spurgte Rosayama chokeret, mens R06 stoppede rumskibet. Gabriel rejste sig og gik hen til hende. Derefter så han tænksomt på hende og svarede efter lidt tid. Det kunne virkelig være fristende, men... Han holdte en kort pause, da hun så uskyldt og sødt på ham. Hvis jeg gjorde det, så ville jeg jo aldrig få det, som du skylder mig. Hvad? Så det er kun derfor? Rolig nu, det var jo bare for sjov. Men jeg tror, at de rumpirater der godt ville sælge dig, svarede Gabriel og fægtede bange med armene. Rosayama kom med et stort suk, før hun sagde. Det ser vist ud til, at jeg må klare mig selv. Derefter puttede hun æsken fra det skumle væsen ned i den ene støvle. Du må nok hellere hjælpe hende. Der er 30% chance for, at hun ikke klarer det alene. Hvordan ved du det? Pirater kæmper aldrig fair. Gabriel stod lidt og tænkte, før han sagde. Det er derfor, du sparker folk i nødderne, Rose. Hvad? Nej, jeg gør bare kampen mere fair, svarede hun afvigende, og i det samme hørte de tilkoblingen af piraternes intersluse rør. Henne på piraternes skib stod alle piraterne klar til at tage imod deres aftalte bytte.
Vær på vagt, hvis du nu skulle finde på noget. Der er nok en grund til, at pigen er 1000 æresten værd. Sagde piraternes kaptajn højt. I det samme hørte de lugten til interslusen blive åbnet, og alle piraternes blikke var optaget af et lille form for metalrør, som trillede ind, så snart lugen havde løftet sig lidt. Hvad er det? Sagde en af piraterne, da det samme kom et stort knald og et kraftigt lysglimt på røret. Piraterne stod som paralyseret og tog sig til hovedet. Fang pigen, idioter! Råbte piratkaptajnen, mens han gned sig i sit ene øje. Pludselig kom der et højt skrig fra en af piraterne, som lå på gulvet og hylede af smerte. Efter Rosayama havde lavet en velplaceret spark i hans nødder. Derefter løb hun hen imod den næste pirat og svinger sin kampstav lige fjæs på en pirat. Piraternes kaptajn var endelig ved at få sit syn igen, og han tog en laserpistol op fra sit bælte. Så det er sådan, det vil lege. Dit forbandede tøs! Sagde han og sigtede på hende og skulle lige til at trykke på aftrækkeren, da hans pistol blev ramt af et laserskud i det samme, så den fløj ud af hånden på ham. Ah, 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 jeg hader folk, som snyder. Sagde Gabriel og viftede bebrejdende med sin pegefinger til ham. Jeg slår dig ihjel! Brølede piratkaptajnen og så rasen hen på ham. De stod lidt og stirrede på hinanden. Imens havde Rosayama nedlagt de sidste pirater og sagde selvsikkert. Vil du overgive dig nu og give os alle dine skatte? Piratkaptajnen så sig rundt og så alle hans håndlanger ligge på gulvet i dyb smerte. Han gik bange nogle skridt til baglæns, mens han så sig rundt. Nå, jeg har vist gjort dig mundlam. Men det er, hvad der sker, når man signerer mig, Rosayama. I må nok se at komme tilbage. Et stort fartøj med krypteret signal er på vej imod os. Sagde R06 pludselig højt. Rosayama sukkede dybt og sagde skuffet. Øv, jeg har ellers glædet mig til at se på dig skatte. Derefter ventede hun sig til at gå tilbage, men det samme råbte Gabriel. Pas på, Rose! Da piratkaptajnen løb angribende hen imod hende, lød det, da hun hurtigt lavede et velplaceret spark i bollerne. Vi må nok hellere se at komme tilbage til mit skib og komme væk, inden der kommer mere af dit dårlige selskab. De nåede lige over skibet og frakoblede interslusrøret, da der i det samme kom et stort skib til syne foran dem med marinens mærke på, hvorefter de modtog en transition. Så mødes vi igen, Rosayama. Selv i denne juletid har du travlt med at signere de uskyldige. Rosayama kom med et stort suk og prøvede at se så uskyldig ud som muligt, før hun sødt svarede. Undskyld mig, men de onde rumpirater prøvede på at smadre vores skib og tage lille søde mig til fange. Spar mig for dit uskyldige blik. Jeg ved, at du er skyldig. Så sandt mit navn er Admiral Tyson. Hvis du skal anholde nogen, så er det dem. Sagde Rosayama bebrejdende og pegede hen på det andet skib. Det kan godt gøre stadigvæk. Ikke alle de forbrydelser, du har gjort. Stressvineri på rumhavn, overfald og tyveri, fysisk vold mod ædle dele og provokation mod tjenestemand i funktion. Jeg har jo prøvet at fortælle dig, at jeg er uskyldig, sagde hun fornærmet og så rundt på kontrolpanelet på skibet. Om du så var julemanden, vil jeg stadigvæk anholde dig for alle de forbrydelser, du har gjort. Så sandt mit navn er Tyson. Mens Tysonen havde travlt med at tale, skubbede hun til håndtaget, som aktiverede hyperfarten. I mine øjne er du et sindssygt tøs, som burde indespærres og burde blive undervist i... Fortsatte Tysonen stolt med at sige, mens han blev afbrudt af en af sine underordnede. Du er godt klar over, at de er væk nu. Hvad? I idioter! Hvordan kunne I lade dem undslippe? Hvis I ikke finder dem med det samme, kommer I til at gøre rent på toiletterne på marinens hovedkvarter. I næste måneder! Gabriels skib fløj afsted med fuld fart, efter Rosayama havde aktiveret hyperfarten for at flygte fra Tysonland. Hvorfor aktiverer du hyperfart? Du ved vel godt, hvad der kan ske, nu hvor stabilisatoren er skadet. Jeg sørger jo bare for, at vi ikke bliver anholdt af marinen. Eller rettere fra Tysonland. Hvorfor kan du ikke bare? Sagde Gabriel med tav, da der med et lød et knald, og skibet stoppede brand. Ja, det er det, der kunne ske,
sagde Gabriel irriteret og tog sig til hovedet. Det har vi da prøvet før. Dig og R06 kan fikse det, indtil vi når til næste rumhavn, sagde hun træt og begyndte at tage sin brystrustning, granatbæltet og bæltet af. Gabriel sukkede irriteret. Det kan du sagtens sige. Det kommer til at tage nogle timer. Bare at få skibet i gang igen, og indtil da, så er vi jo forsvarsløse. Væk mig, når vi er fremme ved næste rumhavn, sagde hun træt og satte sig godt til rette i sædet og begyndte at sove. Ja, ja. Væk mig, når vi er. Hvem tror hun egentlig, hun er? Sagde han irriteret og paroderede hende. En rumpirat af unormal lav vækst med alt for stor selvtillid. Efter Gabriel og R06 havde arbejdet med at få gang i skibet noget tid, opfangede R06 noget på radaren. Et hurtigt, let fartøj nærmer sig. Hvad? Har vi ikke fået gang i motoren endnu? Og energien til skjolden er nede? Sagde Gabriel bekymret. De kunne pludselig se en julekane på den ene side af deres skib, hvorefter der kom en transmission frem på deres skærm i skibet. Er det her Rose og Jabba her? Og jeg har en lille julegave til. Sagde en let og beruset mand med juletøj på og et langt lysegrønt skab. Men pokker er du? Nej, det kan du vel for fanden. Se, jeg er julemand. Der er 30% chance for, at det er den rigtige julemand, og ikke bare en mand med drukproblemer. Du kan bare komme og hente de julegave, lille Rose. Sagde manden ret. Hvad er vi fremme? Sagde hun og så sig rundet og strakte sig. Nej, vi er ikke fremme. Men det er en, som... Han tog hovedet hen til hendes ører og viskede. Han er julemanden. Hvad? Den gamle nisse? Han har bare haft den super milkshake-maskine med til mig. Sagde hun højt og fløj op af sædet. Nå, der er du. Jeg har en gave til dig. Sagde manden og sluttede transitionen. Jeg må vel hellere nok gå med. Sagde Gabriel og kom med et suk. Men han blev afbrudt af hende, som selvsikkert svarede. Jeg kan sagtens klare den gamle nisse uden hjælp, ligesom jeg klarede alle piraterne uden hjælp. Alle piraterne uden hjælp? Har du helt glemt, at jeg reddede dig? I kan bare komme og hente mig ved næste rumhavn. Sagde hun glad og ignorerede det, som Gabriel havde sagt. Jamen så tak for hjælpen, Gabriel. Det var da så lidt, hva'? Sagde han højt fornærmet til hende, mens hun gik gennem intersusrøret, som følte over til julemandens julekane. Sagde julemanden og pegede på en rød kasse på gulvet. Rosayama så usikkert hen på ham og satte sig ned på knæ og åbnede låget på kassen. En lunken stor skål risengrød ramte hende lige i ansigtet. Julemanden brød en stor latter, da han så hende stirre vredt på ham med risengrød i hele hovedet. Jeg knuser dine nødder en gang for alle, råbte hun rasende og tørrede noget af risengrøden af sit ansigt. For hele! Råbte julemanden, og hen i det ene hjørne af kagen kom der en julemandsrobot ud af hver af de tre store kasser. Rosayama rejste så hurtigt og slog sin kampstav ud. Hun løb hen og slog en af julemandens robotter lige i hovedet. Robotten tog armene op og rettede hovedet på plads, hvorefter den gik efter hende igen. Lød det, da hun svingede sin kampstav imod de andre robotter, som var ved at trænge hende op imod julekagens væg. Hun tog hendes hænder ned til siden af sine hofter for at aktivere hendes raketbatterier. Sagde hun, da hun ikke kunne mærke dem, og kom i tanke om, at hun havde haft så travlt med at skynde sig ombord på julemandens kane, at hun havde glemt alt sit udstyr, bortset fra hendes kampstav. Hun prøvede at komme igennem mellemrummet af to robotter, men den ene robot greb fat i hendes arm og hævde hende ned imod muren. Slip mig, så slip mig i rustbunker i gammel røvhul. Så sorry, Rose. Må vi så få kammerzonen? Der er vist ingen anden udvej end... Sagde hun og skulle til at dreje knappen på hendes magic regulator, da robotterne skød sovegas lige ansigtet på hende, og med et sortnede det for hende. Da hun vågnede, var hun bundet og havde gaffatape for munden. En sort boks var lukket om hendes skinneben, og for enden af boksen stak hendes støvler ud.
Så er du endelig vågnet, lille Rose. Nu er det på tide, at du får lært sig. For det, som du gjorde, imod mine stakkels fjolle bælleklokker, sagde julemanden strengt og så hånligt ned på hende. Nej. Den falder jeg sgu ikke for, din uartige tøs, sagde han og rystede lidt på hovedet, før han fortsatte. Du er skyldig, at mange børn fik et kedeligt jul i sidste år. Jeg måtte give dem gavekort, sagde han og overdrev til sidste. Han satte sig på knæ nede ved hendes støvler og begyndte at tage den ene støvle af hendes fod. Prøvede hun at sige og så bange på hendes støvler, hvor han i det samme tog den ene støvle af hendes fod og kastede den væk. Fej for helvede, sagde han og viftede med sin ene hånd, hvorefter han tog en sort tusch op af lommen og tegnede et surt ansigt under hendes fod, hvorefter han sagde: En sur ansigt til en sur fod. Derefter tog han den anden støvle af og skrev: Jeg er meget slem under hendes anden fod, mens hun grinede. Julemandens robotter kom og greb fat i hende og bar hende ud af julekagen og ind på rumhavnen og satte hende op ad en væg. Så kan du sidde der og tænke over det, som du gør, over for folk, sagde han og tog nogle fjer op af lommen og lagde dem på boksen, hvorefter han gik. Tilbage til nutid. Jeg glemmer aldrig den tortur og ydmygelse, det var at blive grinet af og blive kildet under tæerne i 3 timer, før Gabriel og R06 endelig kom og redde mig fra torturen. Så derfor, børn, er julemanden en ondskabsfuld gammel mand. Og angående æsken kendte væsenet ikke noget til, at der var nogen, som der skulle have sendt noget til ham, så... I julemandens julekagen. Ej, det var dejligt at give den uartige tøs en lærestreg, sagde julemanden selvtilfreds og drejede sæde og fik pludselig øjet på en æske, som lå halvvejs ud af Rosayamas ene støvle. Hvad fanden er det? Mumlede han, hvorefter han råbte. Robotter! Åbn den æske! En af robotterne samlede den op og åbnede den. Fantaller! Rosalama! Slut og god jul. Ja. Man kan jo altså godt sige, at det historie, det endte sgu med et brag. Vi vender tilbage i næste uge med en ny og en dugfrisk historie.